Kender du synet af sunde, raske og nyfødte smågrise? Det gør vi også her på Jylland. Siden 1988 har vi været involveret i griseproduktion og har nu en besætning på over 2.000 søer. Vi arbejder hårdt for at finde nye løsninger, der gavner trivslen hos både vores medarbejdere såvel som hos vores grise. Vi har brugt glødetrådslamper siden vi startede, så man kan se, at grisene ikke er glade for at ligge under en glødetrådslampe. Det bliver alt for varmt direkte nedenunder lampen. Så for et par år siden startede vi et samarbejde med Future Farming, som har installeret en teststal hos os. I disse teststalle er det Anyheater, der holder vores smågrise varme. Indtil videre holder Anyheater, hvad den lover. Den har skabt plads til flere grise, der er effektiv varmespredning. Den er ikke følsom for slag, vand og stød. Vi skal ikke fjerne den, når vi laver rengøring, da den har et rustfrit varmelegeme, og så har den haft en lang levetid. Anyheater giver meget tydeligt en meget bedre distribution af varme. Anyheater har været igennem flere års udvikling, lyskilden er nu fjernet, og Anyheater sparer nu endnu mere strøm. Om der er lys eller ej, er grisene sådan set ligeglade med. Måske sover de endda bedre. Anyheater kan bruges til alle slags dyr. Hunde, katte, mink, høns og selvfølgelig grise. Og har du brug for hjælp med monteringen, hjælper vi jer gerne i gang. Vi ses på Jylland til en rundvisning i vores teststald, og hvis I har flere spørgsmål, er I selvfølgelig velkommen til at spørge os.